Jeg sidder jo lige her og nyder en dejlig bog i et etplanshus i Skibhuskvarteret. Vi befinder os i Odense C. Man kan ikke rigtig høre noget udenfor. Huset er fra 2013. Har en grund på 301 kvadratmeter. Og det er jo indflytningsklar som en bog. Så hvad synes du? Hvad synes jeg? Det her det er et lukket længe, og så er det et yderst hyggeligt hus, et charmerende hus. Og så gør det jo ikke noget, at sofaen her, den klæder min skjorte. Så vil du gerne se på Turegade nummer 56, så giv os gerne på 6316, 0101, og tage sted for Skibhus.